Hej, det er Alex. Velkommen tilbage. Lad os se, jeg har lavet lidt siden sidst her. Jeg har lavet nogle ovne, jeg er ved i gang med at koge nogle af de her kartofler. Vi fandt en sidste gang, det var rigtig heldigt, så jeg har plantet dem derovre. Jeg har også plantet nogle træer og fået dem til at vokse. Og nu har jeg noget charcoal, jeg har lavet nogle fakler, så nu burde vi kunne komme lidt længere herinde, hvis vi er heldige. Ja, det kan være, at vi kan slukke nogle af de her spawner os herinde. Skynder jeg mig ind. Håber, de ikke er spawnet, mens jeg var. Okay. Enchantment table. Det er godt. Lad os se hernede. Nu spørger jeg mig bare lige igennem, for at se, om jeg kan nå at lyse op, inden ting de spawner. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Okay. Nu, ud. Luk igen efter mig. Okay, det var ikke der, jeg skulle lukke. Kommer de op? Det tror jeg ikke, de kommer op. Okay. Tror jeg lukket der for nu. Hvad var der i den her kiste her? Var der andet vi skulle have? Der var flere saplings. Dem kan vi lige tage. En stakkul, det havde jeg ikke set. Okay, lad os se herovre. Ja, det var her. Det var her vi gik ind igennem for at få de der potions vi ikke kunne få. Okay, lad os lave noget, nogle flere faktorer nu, hvor vi fundet noget kul. Det var fantastisk. Det så jeg ikke sidste gang. Jeg ved ikke om der er nogen af jer, der sidder og råbte jeres monitor. I så fald så beklager jeg. Okay, hvad er det her? Det er en edderkoppespawner, den gider jeg ikke gennem. Okay, og den her, det er en... Også en edderkoppespawner. Ikke mere. Vi får også masser af XP. Hvad med herovre? Okay, der er ikke noget lapis i mappet, udover det, der er lige her for eksempel. Men i 1-2 af Minecraft, der skulle du ikke bruge lapis for at enchante. Smite, det ville faktisk nok være en god idé. Hvad med min økse? Hvad kan vi få på den? Unbreaking. Vi kan lige så godt bare lige enchante noget af det her som level 1. Kan vi ikke få lov til det? Okay, det vi skal gøre, det er, at vi skal lige slukke for de her borer her. Eller de her, ja. Sådan. Så der kommer... Åh, ikke den der. Skovlen. Efficiency, det er fint. Og den her. Alt sammen efficiency. Godt. Fint nok. Hvad kan vi få på det her? Sharpness. Det vil godt nok. Lad det her ligge. Sådan. Så jeg bliver nødt til at tage det lapis, der sådan, jeg finder rundt omkring. Der er brugt lapisblokke her og der, så dem kan jeg bruge, hvis det er. Nu skal vi hernede og se, hvad vi kan gøre ballade hernede. Som I så, så var der masser af folk, der spawnede herinde. Okay, det ser ud som om, der er en gang der. Kan vi... Okay, der kan ikke komme nogen igennem. Her er nogle ting. Hvad er det her? Hvorfor er der så meget? Hvad er nu det her? Dawnbringer, Paladin's Blade. Smite 3 og Looting 1. Og det er jernsvær. Fantastisk. Jeg tror, jeg tager det der med os. Synes jeg, så noget. Jeg så ikke noget. Flabberdøb, væk med dig. Nogen, der ved, hvor Flabberdøb det kommer fra, så kan I lige sige til. Jeg går lige den her vej ind, fordi jeg tror ikke, jeg skal ned igennem den gang derinde. Okay. Se om vi kan få noget lys derinde. Sådan her gør jeg også, hvis jeg finder en vanilla spawner, for eksempel. Går rundt og laver... Nej! Okay. Hvorfor sprang han i luften? Måske fordi han så, der var en, der blev sur på ham. Ja, okay. Jeg skal lige lukke det der hul. Beklager, hvis I ikke kan se noget. Okay, der er en spawner derovre, der spinner. Så lad os lige se, om jeg ikke kan komme over til den. Okay. Sæt nogle flere fakler derind. Som sagt, så kan I også gøre det her. Hvis I finder en vanilla spawner, bare grav rundt om den, og så... Hvad er det for en? Det er en skelet spawner. Okay, det kan være, vi skal gemme den, fordi vi skal bruge pile og knogler, og det vil være fedt. Det kan være, jeg kan lave et eller andet ud af den, det ved jeg ikke endnu. Jeg kan ikke huske, hvorhen der ellers er andre spawner, der er måske er nogen, der er bedre. Okay, nu burde der være lyst nok derinde. Lad os lige sådan kartofle af de få, jeg har kunne lave. Der er en edderkop der. Kunne du ikke tage og falde ned, tak? Stakkels flabberdøb. Okay, nu afslørede jeg, hvad det var. Okay, sådan. Det kan være, vi kan gå igennem herovre.
Hvis du bare stormer en af de gange, som Vex han har lavet til dig, Vex er ham, der har lavet det her map, så er chancen for, at du overlever ikke særlig stor. Du bliver nødt til at overleve på hvilken som helst måde, du kan. Det skriver han også i reglerne. Survive any way you can. Der er ingen regler for, hvad du må. Du må ikke snyde. Men ellers, så må du gøre lige, hvad du vil. Find ud af en måde at overleve på. Hvad er det herovre? Nej. Der var en trappe ned. Hvad er det her? Der er et skelet, det der. Au! Bastard, igennem væggen endda. Kan vi ikke lukke det der? Det ved jeg ikke, om det er en god ting at gøre. Aha, redstone. Hvad gør det? Nu gør jeg ikke noget. Okay, lad os skynde os ind. Vækstang bruger også en del tid på at forsøge at slå dig ihjel i de her maps. Alt hvad han kan for at se, om han kan slå dig ihjel. Hvid uld. Fedt. Jeg tager lige... jeg tror bare, jeg tager dem alle sammen. Så kan jeg nemlig lave senge ud af dem. Hej med dig. Okay. Hvor kommer de fra? Jeg ved ikke, hvor de kommer fra. Prøv lige vent. Hvor kommer I fra? De har alle sammen fundet deres vej herned. Okay, vi løber bare rundt. Det er back. Nej, du er her. Kom ind. Nej. Det var ikke en blok. Jeg ville sætte en blok. Sådan. Lidt panik på stedet. Okay. Kan vide, om der var nogle kister herinde? Jeg kan ikke se nogen, man. Hvad for en masse drops, vi kan få? Åh, der er et rum mere. Der er et rum mere. Lys det op. Okay, hvad har vi herude? Det er... Okay, vi går lige herind. Og så lukker vi der. Og så håber vi på, at... Jeg lytter. Om creeperen har tænkt sig... Ups. Hvor kommer alle de her fra? Skal ikke have dem til at springe i luften og ødelægge det hele og åbne herind til. Og der er en mere. Sådan. Her er faklerne klar. Blokke på baren. Hvor kommer alle de her endermænd fra? Er de bare random? Uff, dør du ikke? Nå, det er hernede til. Okay. Lad os bare holde den lukket. Jeg tror, det var det. Vi fik det hvide uld. Vi har en... det er en zombie spawner, den er jeg ligeglad med. Giv mig de der XP. Og de der items. Der er en skelet spawner her. Det skal vi lige huske, hvis vi kommer til at mangle pile. Hvor mange har jeg nu? 21. Okay. Jeg har også brugt den ene... jern, jeg fik til at lave et skjold, som jeg selvfølgelig har glemt at putte på. Og det er fordi, som I kan se, det fylder hele skærmen. Altså, det gør det ikke, men jeg kan godt lige overdrive lidt. Okay. Jeg tror, det var det. Og der var der noget her, vi skulle have. Der er en masse rails. Vi kan tage de der ladders, de er gode nok. Ellers så tror jeg ikke, der var. Var det det? Skal vi tage det her med? Jeg har ikke brug for det lige nu. Vi kan lave en ny hakke. Havde jeg ikke et setup her et eller andet sted, hvor jeg havde et crafting table? Var det heroppe? Ja, lad os lave en ny hakke. Vi skal bruge nogle pinde. Sådan. Og cobblestone. Lad os lave et par stykker. Og så lad os gå ned og enchant dem, inden vi løber videre. Jeg kunne ikke rigtig høre, at jeg er oceansk. Løver. Efficiency. Hvor blev den anden af? Der. Efficiency. Det er bedre end breaking, fordi når du skal ødelægge spawner, så er det bedre, at det går hurtigere. Jeg tror, det var det for det her område. Er det mørkt udenfor nu? Det er garanteret. Og nu går man. Ja, tak. En creeper bomber, det er altid godt. Jeg er virkelig ikke særlig god til at placere de her blokke her. Det bliver måske bedre til med tiden. Lad mig væk. Lad mig væk. Fred.
Jeg holdt vejret i al den tid, det ved jeg ikke, om I hørte. Lad mig være i fred. Jeg kan ikke lide jer. Quick. Kommer flere. Kan jeg måske løbe... Så hvis vi nu gør sådan her... Man må gerne bruge ulden til at lave senge med. Du må bare ikke lave... du må ikke lave farverne. Så hvis jeg for eksempel... Jeg kunne lave blå uld nu, ikke? Sådan her. Det gælder om at finde uld i det her. Men det må man ikke. Det ville være snyd. Så det gør jeg ikke. Men det uld, jeg har til overs... Og jeg kan ikke sove. Det er ikke engang nat udenfor. Hvorfor kommer alle de her monster så fra? Åh, jeg skal have min mad tilbage. Jeg har kun én. Lad os tage den der i stedet for. Er det alle dem, der har samlet sig udenfor indtil nu? Der bare kommer her ind på én gang? Jeg synes, det ser ud, som om det er mørkt derude. Sådan. Ej, der var en bag ved mig. Løb, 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 løb. Som en helt, der løber væk. Okay. Og det er dag, så de kommer, og de brænder. Det er fantastisk. Der er ingen grund til at sætte et hus op her, fordi jeg ved, vi kommer ikke til at være her i ret lang tid. Åh, nu kommer de alle sammen. Men jeg tror, jeg vil tage det lapisteg her i gulvet, fordi jeg skal bruge det, når vi kommer videre. Koster noget af det her glowstone. Jeg vil have det her, så når jeg skal enchant, så skal jeg ikke tage alt det, der er dernede. Min hakke. Sådan. Sådan. Og jeg samler ikke det her op. Hvorfor gør jeg ikke det? Hvad kan vi droppe? Et skilt, der ikke bliver brugt til noget. Okay, sådan. Og vi kan sætte den der i midten. Joink. Sådan. Jeg tror, det var det. Vi kan sætte en fakkel. Er der noget her, vi skal have med? Det tror jeg, der er, men vi må komme tilbage efter nogle af tingene. Der er ingen grund til at have den der gunpowder, der er lidt træ, der er vi kan tage med. Jeg bliver nok nødt til at komme tilbage efter saplings og sådan noget alligevel. Jeg synes, jeg har hørt nogen. Og for at farme noget mere. Det kan godt være, at vi finder et bedre sted. Ja. Se, hele mit inventory, det er fyldt. Det dur ikke. Fordi jeg skal op ad den der nu. Så jeg bliver nok nødt til at droppe noget af det her. Lad os gemme. Vi skal ikke have to stakke. Dem der. Væk. Den der. Lad os se, om vi kan sætte sengen her. Og så må vi sove så snart det bliver mørkt. Lad os tage dem der med. Jeg har en ekstra kiste. Glemmerne. Kan vi sætte den der. Dem der er de gode at have med. Craft. Ekstra mad. En ekstra. Den der. Dem der. Dem kan vi lave om til. Roots. Sådan, så kan vi bruge dem på et tidspunkt. Det er godt til at løse op med. Den der der. En bue, så vi kan reparere. Det her, det kunne du heller ikke i 1.25, eller hvad meget det nu hed. Lad os få noget bone meal. Skal have nogle kartofler her. Det der skjold. Jeg kan godt lide, at de laver de der skjold, men jeg synes, de kunne have implementeret det på en bedre måde. Jeg er virkelig ikke særlig glad for at bruge det. Hvad er det her? Det var ikke kartofler. Okay, lad os komme væk med det. Plant det her. Du skal ikke spise dem nu. Sådan. Jeg gør lige lidt af det her hurtigt. Jeg forsøger at ikke bruge så meget tid på mange af de kedelige ting. Men der er også noget. Vi bliver nødt til at have noget af det med. Så man kan se, hvad det går ud på. Eller alt det, man bliver nødt til at gøre her. Lad os plante alt det her igen. Simon, har vi ikke en, der er kogt, så han kan spise den? Eller jeg kan, så kan spise de rå. Sådan. Plant. Og jeg beklager, hvis jeg sådan nogle gange vifter med kameraet rigtig meget. Det prøver jeg på ikke at gøre, altså hvor man sådan gør det her. Jeg kan ikke selv lide, når YouTubere gør det, men jeg synes, det er... Det gør mig søsyg nogle gange, men jeg prøver på ikke at gøre det. Men det kan godt være, det smutter en gang imellem. Der er ingen grund til at have alle de her. Så er med dem der... kan vi spise i stedet for. Og så skal vi op ad det der vandfald. Og jeg tror ikke, det bliver nemt at komme op ad det vandfald. På den anden side, vi kan jo svømme imod. Så, altså, jeg kan svømme under vand. Det kunne vi heller ikke helt tilbage i
2012 eller 13 eller når det her det blev lavet. Og jeg skulle nok have lavet nogle flere fakler, faktisk. Ja, der er nemlig mørkt heroppe. Nej, nej. Okay. Jeg ser, jeg skulle have brugt mange flere fakler. Au. Okay. Så har vi fået lyst lidt op. Jeg tror, jeg bliver nødt til at... No, no. Det troede jeg ikke, jeg ville overleve. Jeg var sikker på, at jeg ville dø af det hop. Og her i den her version af Minecraft, der bliver... Hvad hedder de? Zombierne, de bliver lavet om til drowned, hvis de, hvis de er under vandet for længe. Kan I huske det? Så det skal vi også tage højde for. Tak. Sådan. Det er lidt stressende at spille det her. Har jeg forsøgt det? Det kan I nok se. Nu skal vi derop igen. Okay, spis nogle gulerødder. Det kan være nogle af dem her, han er færdig med at koge. Jeg vil hellere spise kogte kartofler. Hvor er de henne? De er lige her. Sådan. Så kan vi lige droppe noget af det her. Vi ikke skal bruge lige nu. Jeg laver dem der om til pinde. Så kan være, jeg skulle tage det der på. Og så lad os komme op af vandet igen. Og der kunne jeg ikke få lov til at skyde, fordi den troede, jeg ville bruge mit skjold, så den tog skjoldet frem i stedet for min bue. Mm-hmm. Og jeg kan ikke blokke, når jeg har min, min bue i hånden heller. Så. Vi tager så dem her, inden vi går videre. Sådan. Så vi kan komme herop igen. Jeg skal prøve at løbe til den anden side den her gang. Hvis vi kan få lov, kan vi ikke. Wow. Okay, og mine ting, de fløj ud over det hele. Så I det? Det var ikke så godt. Har vi noget andet her, vi kan bruge? Jeg har dem her, vi kan bruge som fakler måske. Der er langt galt. Hvad er der galt med min mus? Ikke nu, du skal drille, mus. Ej, mine ting er over det hele. Åh, jeg håber, han springer i luften i vandet, så han ikke ødelægger mine ting. Er der nogle flere ting her? F3B. For at få bounding box slået til, så kan du se, hvor dine items de er henne, sådan rundt omkring. Det er indbygget spil, jeg betragter ikke det som snyd. Jeg spiller ikke med det altid, men det er rart, hvis du skal lede efter noget, specielt i mørke områder som nether og sådan noget. Der kan det være virkelig svært at se ting og sager. Der er noget herovre. Er der også noget der? Er det herovre mine ting, eller hvad er det herovre? Nej, det er jo bare XP. Okay. Okay. Vi fik nogle af vores ting tilbage. Det var godt. Jeg har vores gode svær. Jeg fik min kul tilbage. En lille smule af det der. Min hakke. Min økse. Min pile. Jeg har ikke noget mad. Jeg har ikke noget mad. Det bliver nødt til at gøre noget ved. Lige hente noget, der koger. Og F3B slår det derfra igen, så der er en grund til at se på. Sådan. Okay, andet forsøg. Ej, jeg skal have nogle blokke på mig, bare sådan. Andet forsøg. Se om vi kan komme herop den her gang. Hvad jeg ikke skulle have taget chancen med den creeper der. Jeg har ikke tænkt mig at lave nogle death counter. Hvis der er nogen af jer, der vil det, så må I gerne. Men det er ikke noget, jeg har tænkt mig at gøre. Okay, her var min mad. Ah, der er for mange ting at hoppe. Jeg er til at lyse op. Hvorfor sprang han nu i luften? Jeg godt med en powerbow eller et eller andet. Ej, jeg glemte at enchant min bow. Havde den egentlig der på det tidspunkt? Det kan jeg ikke huske. Monsterne er også blevet gjort meget sejere, siden det her det blev lavet. Men det er spilleren også, så jeg tror, det vejer sådan lidt op for det hele. Hvor er min diamant brystplade? Hvor er den henne? Er den her i det her?
Næste, der var vigtig. Er den nogen... Jeg kan vide, om den er nede. Jeg bliver nødt til at kigge efter den. Det kan også være, at creeperen sprang den i luften. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Men jeg kan ikke... Jeg bliver nødt til at give den en chance for at kigge efter den. Er der en af dem her, der har taget den på? Den ligger deroppe. Du godeste. Den ligger lige der, hvor det der skelet står. Jeg får stresset det her spil. Jeg tror også, det er det, der er meningen. Ja, det er det, der er meningen. De hedder super hostile, de her spil, fordi det er, de er meningen, de skal være super svære, og det mappet vil hele tiden forsøge at slå dig ihjel. Kom nu. Jeg skal over hente den der brystplade. Gerne uden at dø. Okay. Han døde af sollyset. Og ham der, han er i... Den er der, kan I se den? Den er vigtig. Kom nu, kom nu, kom nu. Ned under vand. Svøm. Ned under vand. Svøm. Tag den på. Væk. Spis. Op af vandet. Stik af. Run. Okay. Og så er de spawnet derovre. Lige der. Bup, bup. Der dukkede lige to op. Okay, nu er det nat. Lad os se, om vi kan komme her og sove, inden der sker for mange ting. Det vil være godt. Okay. Så. Lad os prøve at se. Er der noget af det her, vi kan lægge fra os? Jeg tror lige, jeg lægger noget af det her fra mig. Og så skal vi derop igen. Okay, vi blev færdige med det område. Hvorfor brænder det her ikke? Fordi det har ikke noget... Jeg har vel noget... Ja, vi kan bruge det her. Kan man ikke... Når den er færdig. Jeg tror den ikke var kogt endnu. Okay, lad os bare lade det ligge der. Det vil gerne lige spawn. Okay. De her skeletter er de vigtigste at komme af med. De gør så ondt. Skam, jeg ikke er bedre til spillet, hva'? Okay. Så vi kan få nogle af de her pile tilbage igen. Uden at være alt for grådig. Okay. Og så op af vand. Og forhåbentlig bliver ramt af skeletterne. Lad mig nu være! Der er det godt. Nak skelettet. Forhåbentlig. Okay, lad os håbe, det har hjulpet, at vi har lyst op heroppe. Der står altid en creeper der. Okay, og der er en mere. Der må være nogle creeper spawner heroppe. Vi kan tage os af ham her. Okay, ja. Hvis du har lyst til det, så skal det ikke komme imellem os. Er der noget heroppe? Jeg kan ikke rigtig se noget. Hvad er det derovre? Se, der er ligesom et hul der. Jeg ved ikke, om det er noget. Jeg ved, hvordan Vex han har lavet mappet. Jeg har selv lavet et par maps, så jeg kender de værktøjer, han har brugt. Og en af de værktøjer, han bruger, det er, at han starter med en masse sten, og så bruger han for eksempel solide cylinder til at grave ud med. Det er derfor, at hullerne i væggen er ligesom cylinderformet. Det er, fordi han bruger sådan nogle cylinderværktøjer til at grave ud med. Det er lidt svært at forklare. Det kan være, at I forstår, hvad jeg mener, hvis I selv har prøvet at lave et map. Jeg sætter fakler alle de forkerte steder, kan I se det? Jeg er lige ved siden af glowstone. Hvorfor er der så mange af dem her? Men smite 3, det er en god ting her. De bliver ved med at komme. Der må være en spawner i nærheden. Når der bliver ved med at komme så mange monster af det samme type, så er det typisk, fordi der er en spawner i nærheden. Kom ud i vandet, inden du springer i luften. Og to creeper. Tak. Det sætter jeg faktisk pris på. Hvad er der heroppe? Det er ikke en hakke. Hallo? Oh, der er en spawner lige der. Nope. Au! Han fik ikke engang skelettet. Hvad er der herinde?
Stone tools and food low. Det kan vi lige tage de her ting her. Så kan vi tage den der med os. Joink. Sådan. Spis noget af det her. Sådan, der er en grund til at gemme på den. Så jeg ikke en spawner herinde? Der. Død zombie. Jeg gider ikke gemme zombie spawner. Dem kan vi ikke bruge til noget. Okay. Lad os se, hvad vi har herinde. Det er godt med en flint and steel på nuværende tidspunkt. Jeg har stadig ikke noget jern til den slags. Flint and steel er godt til at tage sig en masse vines. Sætter det i dem, altså. Hvor skal vi hen? Der er et hul her. Tror jeg det her også? Nu kan jeg svømme under vandet. Det er fedt. Der er ikke noget her. Okay. Der er et hul her. Skal vi her? Jeg er her, Max. Hvad må der være herinde? Hallo? Nu falder monster ned fra loftet, måske. Hallo? En gang. Det er... Jeg tror, det her det er Intersection 1. Aha, Intersection 1. Så mappet er lavet sådan nogle intersections. Det er ligesom kryds. Og der har du så fire veje til fire forskellige dungeons. Det vi kom fra, det var Cenote the Apprentice. Det var det område, vi lige har klaret. Så har vi The Tenuous Crystals den vej. Vi har The Blackened Library dernede. Og vi har Victory Monument herinde. Aha. Okay. Hvad har vi her? Lad os lige tage nogle af dem her væk. De er godt nok irriterende. Jeg kan genkende det her. Herinde er Victory Monumentet. Og det er så her, de uld, vi finder, de skal placeres på. Så vi har fået hvid uld på nuværende tidspunkt. Jeg ved ikke, om I kan huske, den første dungeon. Den skal sidde der. Og så skal vi finde alle de her andre uld rundt omkring i mappet. Og til sidst, den sværeste, det er gerne rød og sort. Det er gerne de sværeste uld i Vexers maps. Brun kan også godt være svær, men nogle gange... Han har også noget, der hedder joke uld, hvor du bare nærmest får dem leveret, uden at det er en ret svær opgave. Og jeg kunne godt tænke mig en flinten stiget. Hvad er det her? Jeg kan ikke se, hvad står der på det her? Musik? Nå, jeg tror det her, det er... Ja, det er en jukebox, og alle pladerne, der er mange, der spiller de her spil, der godt kan lide at spille musik, når de ligesom putter en uld på monumentet. Hvad står der her? Need a break for adventure, make an awesome balcony dig. Sådan. Og så er vi her. Vi har løbet rundt dernede i lang tid, og vi svømmede op af vandfaldet der, og gik ind der. Jeg vidste godt, det her det var her, men jeg ville ikke gå direkte herop. Det ville være snyd, synes jeg. Men det er en måde at komme hurtigt herop, og komme hurtigt dernede. Jeg tror, jeg laver en eller anden form for trappe, så kan vi bruge det her område til at få træ og mad og sådan noget. Så vi kan måske faktisk lige hente den hvide uld, og sætte den på monumentet. Det ville være fedt. Hvor er der vand henne? Der er der. Derovre. Ikke dø, ikke dø, ikke dø. Tak. Lad os prøve at hente det. Nu skal vi flytte alle de ting, vi har hernede. Det skal flyttes derop. Okay, har vi noget af dem her? Der var noget mad. Det var godt. Okay. Og hvid uld. Vi kan tage nogle af de. Kan vi måske plante træer derop? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke nogen oak sapling, så jeg vil godt lige have en oak sapling. Og se, om det kan vokse derop. Bare lige en oak sapling. Fordi hvis de kan vokse derop, så er det ikke sikkert, at jeg bliver så rendt herned hele tiden, hver gang jeg bare skal bruge lidt træ. Kan jeg få en sapling? Jeg har fået en. Okay, så skal jeg også have en... også have en den her. Sådan. Glemmer det. Så kan vi svømme op igen. Nu burde det være mere stille og roligt i hvert fald. Jeg håber ham der edderkoppen der, han ikke ser mig. Løb væk! Sådan. Du behøver kun én at være uld. Men der er 27 af dem, så du får 27 chancer. I nogle af de endnu svære, det er en af de nemme maps, Vex har lavet, der han har lavet nogle virkelig svære nogle. Og i nogle af de rigtig svære, der får du kun én at være uld. Det vil sige, hvis du dør med den på vej tilbage, så er mappet over, så taber du simpelthen. Så. Lad os prøve at se. Victory Monument. Hvid uld. Så vi har klaret den første uld. Det var fedt.
Lad os lige gå op og teste. Hvad står der på dem her? Og der er Battle Sign level 2. Vi har level 1 her. Kan I huske det? Knockback. Hvad gør så nummer 2, tror jeg? Knockback. Og Fire Aspect. Det kunne måske være meget godt. Hillian Monument Supply Chest. Og det er fordi Joe Hills, han plejer at spille de her kort. Map. Og han kan godt lide at sætte lys og sådan noget, når han gør det. Så. Dem, der spiller hans maps meget, får nogle gange ting inde i mappet. Det kan jeg rent ret godt lide. Lad os prøve at se herinde. Vi har nemlig taget en af dem her med. Sådan. Og en sapling. Boop. Og en fakkel, der skal gerne have lys. Og så ser vi, kan. Det kan vi. Fedt. Okay. Så vil jeg rydde lidt op her. Måske lave en dør her. Og måske også flytte enchanted rummet herop. Det ved jeg ikke helt endnu. Men nu har vi i hvert fald fundet Victory Monumentet her. Og vi har fundet... hvad hedder den? Herhen. Intersection 1. Og så i en af de andre her, der vil så være adgang til Intersection 2, og den vil så give videre til Intersection 3 osv. osv. Men det må vi komme til. Jeg vil slutte for i dag. Tak fordi du så med. Pas på dig selv. Hej hej.